Goddag. I dag har vi tænkt os at diskutere et spørgsmål. Efterfulgt af et andet spørgsmål. Det første spørgsmål lyder: hvordan kunne det lade sig gøre for Hitler at blive diktator i Tyskland? Ja, og hvordan kunne det lade sig gøre? Der er mange teorier bag spørgsmålet. Men en af disse teorier, det er, at Tyskland i denne periode var yderst sårbar over for Adolf Hitler, grundet de mange økonomiske problemer og den gæld, de havde fra Første Verdenskrig, og at de var et folk, der var opløst. De ledte efter en ny leder, de ledte efter noget nyt at samles om, da de var i krise. Så kunne man også sige, at Hitler har sygt gode taleevner. Det kan man. Og han kunne overtale mange folk. Og han lovede ting, som meget af befolkningen godt kunne lide. Og så blev han så endelig rigskansler, som hjalp. Og så kunne han vedtage nogle love, der gjorde det, at det var kun ham, der skulle bestemme, hvad de nye love. Og så blev han så rigspræsident. Ja. Efter at have dræbt Han udnyttede også, at han havde hele Preussens politistyrke bag sig. Ja. Det var det. Men helt sådan... Konkret. Helt konkret, hvis vi tænker, hvordan var han, hvilke folk brugte han, hvilke metoder brugte han, hvordan kom han frem? Han brugte de arbejdsløse. Fordi at han lovede, at der ville være mindre arbejdsløshed. Han gjorde det også med fabrikkerne, sagde, at der ville være bedre arbejdsforhold. Ja, og samtidig så udnyttede han også den metode, at han kiggede på dem, han talte til. Han talte til dem, han talte til. I den forstand, at hvis han talte til kapitalister, så fortalte han med en kapitalistisk synsvinkel. Lige præcis. Fordi det er diskussion. Det er en diskussion, jeg snakker til jer. Og det står bare og kigger på direkte på kameraet. Fantastisk. Anders, har du noget at tilføje? Ikke til det der, nej. Glimrende. Men det hjalp jo, at SA-ledelsen blev dræbt eller myrdet. Så blev han jo rigspræsident. Korrekt. Og så var det kun nazisterne, der var den eneste eller noget, havde magt. Og så var Hitler diktator. Sandt. Nej. Nazisterne fik magten i Tyskland legalt. Sandt eller falsk? Det er det andet spørgsmål. Og man kan sige, at svaret i det er både og. Det startede meget demokratisk. Og Hitler tog det meget stille og roligt og undgik konflikter. Men så jo mere magt han fik, jo mere elegant blev det egentlig. Ja, sandt. Fordi da han så endelig kom til magten, så var det som om, at han ligesom bare... Så han fik magt, så ville han ligesom udnytte den magt til at få mere magt. Altså, vi kan se, at da han endelig blev rigskansler, så ville han også være præsident. Han ville have det hele under sig. Han ville styre det hele, og derfor blev han føreren. Og det endte jo i diktatur, som er den direkte modsætning af demokrati. Og så kan man undre sig, hvordan det startede med demokrati og sluttede i diktatur. Det er præcis. Men det er jo bare magt. Sådan set. Hvad vil du tilføje? Så vi har ikke snakket om, at han lukkede kommunisternes mandater ude af Folketinget, da de skulle stemme om bemyndigelse. Og er det demokratisk, eller er det... Det var demokratisk til sådan set det, de skulle stemme om, men da de holdt dem ude, så blev det sådan set mere en diktatur. Korrekt. Så han holdt det demokratisk for ligesom at kunne sige, at det var demokrati, men alligevel ikke, fordi han bare brød alle de regler, som egentlig ikke var der, men som demokratiets rammer. Ja, han brød demokratiets ligesom grundværdier. Men han udnyttede demokratiet også til at få folk stemmer. Ja. Det var det, han brugte til. Befolkningen stemte på dem, fordi de tænkte, at de ser meget demokratiske og fredelige ud. Præcis. Så det udnyttede han jo også. Og så når han endelig fik flertallet, som sagt, så går han bare ind og siger, nu er jeg bare diktator. Nu skal jeg bare have alt. True story.